Hej børn, i dag skal vi lære lidt om jordens oprindelse. Det skal nok blive sjovt. For ca. 4,6 milliarder år siden blev jorden og solsystemet skabt. I jordens levetid er der 4 tidsperioder, vi gerne vil fortælle om. Den første tidsalder bliver kaldet Prækambrium. Den anden tidsalder er Paleozoikum. Paleo betyder tidlig, og zoikum betyder dyreliv. Den næste tidsalder er Mesozoikum. Meso betyder midt, så det er midt dyreliv. Den sidste tidsalder er Kenozoikum. Keno betyder sent, så det er sent dyreliv. Kontinenternes bevægelse gennem tidsperioderne. Den første tidsalder hedder Prækambrium. I starten af Prækambrium var der meget varmt på jorden. Men så kom jorden under meteorregn. Inde i meteorerne var der is. Isen smeltede og kølte jorden ned. Det skabte de første oceaner. Da de første oceaner var skabt, var der også land. Landet var et stort subkontinent. Landet blev kaldt Rodinia. I den næste tidsperiode, Paleozoikum, rykker alle kontinenter sig sammen til et stort superkontinent kaldet Pangea, som rykker sig nordpå. Senere i Paleozoikum smelter isen og tillader, at kontinenterne presser sig endnu mere sammen og rykker sig nu nordøstpå. Sådan her ser kontinenterne ud i slutningen af Paleozoikum. De er samlet i et superkontinent. I starten af Mesozoikum var kontinenterne stadig samlet i subkontinentet Pangea. Lidt senere begynder de at brække op. Kontinenterne begynder at rykke fra hinanden. Snart efter er de delt i 2 kontinenter. Og hurtigt begynder de at dele sig endnu mere op, og næsten når den position, de har i dag. Sådan ser det ud i slutningen af Mesozoikum. Pilene angiver retningen, kontinenterne flytter sig. Kontinenterne i Kenozoikum. I Kenozoikum, som er i dag, er kontinenterne placeret, som de er på dette billede. I starten af Prækambrium var der meget varmt. Der var op mod 5.000 grader. Men de mange meteorer i Prækambrium gjorde, at jorden blev nedkølet, og det gav flere istider i Prækambrium. I Paleozoikum var klimaet meget mere almindeligt og meget mere top. Nice. I Mesozoikum var klimaet meget varmt, men det var stadig ikke muligt for dyr at leve. I Kenozoikum er klimaet, som det er i dag, fantastisk, dejligt. I størstedelen af Prækambrium var der kun bakterier på jorden. Da mere avanceret liv begyndte at udvikle sig, markerede det starten på den nye tidsalder, Paleozoikum. Bakterier er meget små, og derfor kan man ikke se dem uden at bruge et mikroskop. De små prikker af bakterier, de udvikler sig til mere avanceret liv. Dette avancerede liv udvikler sig nu til fisk. I Mesozoikum udvikler livet så meget, der opstår dinosaurer over andet. De uddør dog på grund af et stort meteorsnedslag, som også markerer starten på Kenozoikum. I Kenozoikum udvikler livet så meget, at mennesket opstår i slutningen. Det her udvikler sig følgende. Her er en lille illustration. Her kan I se udviklingen af mennesket fra aben til det tidlige menneske til det nuværende menneske. Swag. Lavet af Amanda, Alex, Semgo og Peter.